Og sådan ser det ud, når jeg laver lektier. Midt om natten. Om aftenen. Nej, det er kun klokken 4 faktisk. Og det er allerede mørkt udenfor, som man kan se. Men sådan ser det ud, når jeg laver lektier. Jeg bruger faktisk LegTech til at kunne lave de her forskellige rapporter. Man kan nok ikke se skærmen eller nogen steder. Men når man tager lyset sådan der. Og ellers sådan, der er nogen her i dag, så skal vi aflevere, ikke aflevere vores rapport, vi skal have et møde med vores vejleder her i morgen, hvor han så skal komme med feedback til, hvad vi har nået i vores rapport. Og det vi har lavet, det er sådan set mere eller mindre resten af rapporten. Vi har lavet sådan unit-testen, sådan nogenlunde. Jeg har lavet komponenterne, jeg har skrevet omkring, hvordan de forskellige klasser fungerer og sådan noget der. Vi har skrevet noget i diskussionen, og at, hvad mere, nogle af de forskellige med noget, der hedder rettelser, vi har lavet og sådan noget, det har vi også beskrevet. Vi mangler stadigvæk nogle dele, vi mangler konklusionen, resten af diskussionen, academic report, som er den del hvor, i rapporten, hvor man skal skrive omkring, hvad det er for nogle valg, man har taget i vores program. Og så er der, hvad med det? Også mere. Der er også forårs. Det mangler vi også. Så. Og vi mangler også resten af rettelserne, så den skal vi også have lavet. Men sådan, det går nogenlunde fint. Altså, det kører sådan rimelig fint indtil videre i hvert fald. Så håber vi i hvert fald, vi kan nå det. Så tak fordi I så med. Vi ses. Pøs. Og når jeg en sidste ting. Hvis I klikker ned på min ned i beskrivelsen der, så kan I finde links til nogle forskellige steder, som I kan også finde nogle andre kalendergaver til. Så ja. Yeah.